til at pakke op som Niels. Nej, det er så det. Det skal du godt nok. Nej, hvor er det flot. Det er en vandflaske. Ja, der er jo en ret vigtig ting, synes jeg. Nej, hvor fint. Overnatning, og så ud og se fuglen om natten der. De er så flotte. Hold da op. Har der god smag i næsten? Nu skal der være, hvor der er godt at være. Hvad kommer vi da? Er det havregryn? Jo. Det er rigtig set, der går i dag. Så vil man aldrig hvad kan ske. De andre, de fodrer, vanerne, vi fodrer musikerne. Det er rigtig set, der går i dag. Så vil man aldrig hvad kan ske. Danse rigtig rundt med mig, så visker jeg til kaffe. Hold nu op. What a photo.